sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg min kusine Marie med, og min fætter Sejr. Og vi skal, eller jeg er ikke rigtig med, jeg stiller bare spørgsmål op. Men en slags søskende ting. Sejr eller der. Okay, han er lidt hyperaktiv. Og ja, vi er lidt mærke, klokken den er 9:30. Men det synes jeg egentlig bare, vi skal... Du må ikke kigge på spørgsmålene. Men jeg synes egentlig bare, vi skal til at komme i gang. Undskyld. Nu går vi i gang. Okay. Hvor gamle er I begge to? Så skal I skal svare for, hvor gammel Marie er. Og altså Sejr, han er 12. Og det er da heller ikke særlig svært. Nej, men der kommer også andre. Ikke? Okay, Marie, hun er 9. Okay, beskriv hinanden med et ord. Mærkelig. Irriterende. No. Blander folk jer nogensinde sammen? Ja. Altså med navnene? Nej. Hvad blander I jer ellers sammen? Jamen, der er mange, der tror, vi er søskende. Ja, men det er også fordi, vi er søskende, din dumme Rian. En ting, der irriterer jer ved hinanden. At hun altid skal være så næsvis over for mig. At du altid skal kalde mig for dum og alt muligt. Okay, okay, hvordan er det? Okay. Skændes I tit? Ja. Okay, hvordan er det at have en kusine, der er YouTuber? Det er fedt. Ligeglad. Ja. Okay. Hvad er den bedste ting ved hinanden? At han er min bror. Bedste minde sammen? Okay. Har I ikke været i Egypten egentlig? Jo, det har vi. Jo, vi har været i Egypten. Var det hyggeligt? Ja, det var det. Det var fint. Det var fint, okay. Okay, gæt hinandens yndlingssanger. Jeg tror, Maries yndlingssanger er... Okay, Kesha, så... Jeg tror, at Sejrs Er det rigtigt, Kesha? Ja, det er det. Okay. Jeg tror, at Sejrs yndlings band faktisk er Arctic Monkeys. Er det rigtigt? Ja. Er det sådan en rockband? Ja. Jeg kan godt anbefale dem. Ja, så er jeg. Okay. Hvem tager længst til at gøre sig klar? Om morgenen? Marie. Ja, det er nok mig. Ja, det skulle det. Okay, høje hæl eller ballerinaer? Okay, bukser eller kjoler? Hvad betyder det? Altså, hvad kan I bedst lide? Går I mest til bukser eller kjoler? Bukser. Yndlingsdyr? Mus. Der skal I... Hvad? I skal gætte fra hinanden. Jamen, jeg gætter på Marie, en leopard. Hvad tror du som Sejr? Jeg tror nok, at det er en mus. Tror du Fordi det har han lige sagt. Okay, nej, ham skal vi ikke have med. Nå. Ja. Det må du gerne. Hvis jeres hus brændte, og hele familien var okay, hvad ville du redde, og hvorfor? Man vælge 3 ting at tage med, og I skal gætte for hinanden. Marie ville redde hele sit værelse. Det kan man jo ikke, når det er 3 ting. Okay, hendes 3 yndlingsbamser. Nej. Vil du det? Ikke engang din bil, din Jo. iPad. Sejrs første ting, det er hans Museseng. Det har jeg faktisk sagt før. Ja, og så tror jeg også, at han ville tage sådan en Minecraft-fakkel med, som jeg engang gav ham. Og så... Vil du det? Ja, jeg vil tage min museseng, og så vil jeg... Og så din computer til sidst. Ja, og så min computer, og så vil jeg prøve at redde mig selv. Ja, okay. Og så Minecraft-faklen måske. Komediegyser eller chick flick? Jeg tror, Maries er chick flick. Jeg tror, det er en komedie. Det er det også. Så er det noget forkert, fordi jeg kan også godt lide komedier. Okay, Blackberry eller iPhone? iPhone. Okay, vi har begge sådan en iPhone. Okay, yndlingsfilm, og I skal gætte for hinanden. Ja. Jeg kunne ikke godt gætte. Det regner med frikadeller. Jeg tror, at din er
er The Hot Chick. Nej. Min yndlingsfilm, det er i hvert Det er fald... meget tøsefilm. Den er da sjov, men det er heller ikke den. Nej. Sådan, Og I skal gætte for hinanden. jamen, Men hvad har du sagt? vi har allerede Det gættet. regner med frikadeller. Okay, er det rigtigt? Det er rigtigt. Men er der ikke både en 1 og en 2, eller? Jo, der er både en lille og en stor. Okay, og hvad var din yndlingsfilm? Titanic? Kom nu. Det ved jeg ikke. Hvad er det noget mærkeligt, som I spiser, og I skal gætte for hinanden? Ketchup med. Han tager ketchup, og så smører han det bare ud på sådan... Han elsker så ketchup. ulækkert. Det er så ulækkert. Jeg har en trøje, hvor der står, I'm put ketchup on my ketchup. Det er simpelthen... Det er så gustent. Hvad med Marie? Hun spiser kartofler. Kartofler, de smager godt. Men de skal være skrællet. Okay, det er jo sådan lidt mærkeligt. Har I noget, der matcher, altså noget, der er ligesom en bluse, der matcher? Nej. Aldrig i livet. Sidste, hvad er jeres yndlingsserie? Og der skal I gætte for hinanden. Jeg gætter på, Maries er Jessie. Jeg gætter på, at Sejers er... Ben 10. Ej, det var for sjov. Ben 10. Det var for Hvornår har sjov. du nogensinde set mig sige Ben 10? Husk lige det. Det er fuldstændig det. Køb det i Fætter BR. Det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget på den. Og ja, I kan ikke rigtig få flere videoer med dem her måske. Fordi de bor i Randers eller Jylland. Der, og jeg bor i København, så det er sådan lidt svært, ikke? Men han er I love KBH, og det er ret sejt. Det er vi. I Jylland. Jamen, altså, Jo, det er vi. Vi er født i København. Ja, men det er det samme dem, der kommer fra Indien, siger jo også, at de kommer fra Indien og Danmark. Det gør de også. Det er også, jeg kommer fra Danmark. Fordi jeg Vi er født, kommer fordi jo. jeg er født i Vi Danmark. kommer jo fra København. Det Vi er jo fedt. bor ikke i København. Vi kommer fra København. Tilde er en dummernik. Ja, Tilde er en dummernik. men jeg elsker virkelig jeres hus, det er noget af det bedste. Så er lad mig til. Hallo? Jeg kigger sgu da ikke på spørgsmål. Okay. Jamen, det kan folk jo godt tro Nej, det. det er jo ikke at blande folk sammen. Hun spiser mel. Nej, jeg gør ej. Du skal sige, det var det. Nej, Nej, fordi jeg har nemlig okay, ikke det gættet var alt for ordentligt. den her video. Ja, jeg lige. Jeg skal på toilettet. For 3 år siden. Så gå ud. Jeg skal på toilettet. Okay. Det var i rigtigt, Marie. sommerhuset. Ja. Marie har et bentenur. Det kan skyde slim. Wow. Din skuffe. Ja. Og så også altid det samme på. Nej. Du sagde, at når Line sagde, Jeg skifter. smuk i dag, Jeg så er det skifter. fordi, du Jeg skifter. skifter 1 gang om ugen. 1 til 2 gange om ugen. Det er også smart. Altså, det kan du jo godt, fordi... Kom nu.